herren, hvad hedder din kæreste? Roberta. Roberta? Det er et normalt navn. Nej. Jesper, Anna, Roberta. Ej, det, lad være, det er mobbing nu. Det er ikke okay. Det er der, vi venter på, Roberta. Du hedder det ikke? Nå, han skal få det sjovt, så. Tænk at komme op med det navn. Du havde det sådan her. Du havde det lige ved hoften, mand. Hold kæft, mand. Hold kæft, du er god, mand. Tænker bare, har du siddet med det hjemmefra? Hvor er det vildt, mand. Det vil jeg ikke kunne, det der. Hvor er det random? Roberta. Hvor tæt på er det? Alberta. Okay, så god er du heller ikke. Jeg troede, du hedder Torben, eller... Hvor længe har I været sammen? Tor, hvor mødte I hinanden? I Singapore? Det er en studietur. Men må jeg spørge noget? Altså, fordi hvis I er på studietur, ikke? Så tænker jeg måske, I har mødt hinanden tilbage i klassen. Eller har du bare ignoreret ham i en lang, lang periode? Tænk, gud, hvem er du? Er du? Vi er jo det første og anden G sammen. Hvad snakker du om, mand? Det er mine opgaver, du henter inden for studienet, mand. Gik I klasse sammen, eller fordi han var i en anden klasse, der også var med? Universitetet? Okay, ja. Så to årgange. Var han over eller under? Under? Så du har fået sig. For mig hedder du stadig Roberta. Også efter vi har fundet ud af, at du er klam og sådan noget. Klamme Roberta. Altså, han pifter sådan helt ung og, du ved, uforstående førsteårselev, der er fanget i Singapore, ikke? Psst, kom her. Hvad skal jeg? Noget nyt.